By Night 2011 for åben. Ost på knappe kilo, og det er den stærkeste ost, der nogensinde er solgt inden fra Fjaltring Købmandsgård. Næsten. Hvad skal vi have for den? 100! Hvem siger 100? Var det ikke en, der sagde 100? Ja, det var godt. Det er da for billigt. Nå, det er for billigt. Kom nu. Hvem siger 110? 150. 150? Ja, der er der en, der forstår det. 150? Hvem siger 160? 150? Første, anden og tredje.